Dag og velkommen til Skjørring Bypark. Vi vil godt lige vise jer rundt her i vores fantastiske lille sted, hvor byens folk i fællesskab har arbejdet med at gøre det til et sted, hvor vi kan mødes og være sammen og lege med vores børn og med os selv. Vi startede egentlig ud med, at vi gik op og rev gulvet op af kirken. Vi tænkte, det havde de ikke brug for alligevel. Ej, de skulle have et nyt selvfølgelig, men... Og så lavede vi egentlig det i efteråret, og har så fundet ud af, at det frostsprænger de der sten der. Så vi bliver simpelthen nødt til at lægge ny belægning over hele det her område. Det var meningen, vi skulle have noget herude, men nu skal vi have over det hele. Så har vi lavet en petanquebane her, hvor vi har valgt at lave 2 baner, så vi kan være nogle flere mennesker, der spiller, og vi kan lave noget turnering sammen. Der har været 40-45 mennesker nede og arbejde hernede over det sidste års tid. Vi har brugt 600-700 timer, og det er jo så nu, at vi mangler lige de sidste ting til at få gjort det her til det super sted, vi mødes til daglig. Se, nu står vi nede i den anden ende, og det er jo her, I kan se, det er der, hvor Sankt Hans Bål ligger klar til i år. Der får vi et shelter og noget bålpladsudstyr, hvor cykelturister kan komme forbi og opholde sig for en enkelt nat. Nu er vi så her, hvor vores kommende småbørnslegeplads er. Der har jo været i den mørke vinter et boom af både tilflyttere og små børn, der er kommet til byen. Og de næste mange år skal de jo have et sted at være, så i løbet af sommeren får vi etableret sådan en rigtig lækker legeplads på hele det område, der er her. Og som I kan se, så har vi tænkt rigtig godt over det. Det her det er 7:30 om aftenen. Og hvor kommer solen fra? Det kommer lige ind i det her skur her. Det bliver så herligt.